Noget af det, man kan glæde sig til, det er, at der er gode kollegaer, og man har en masse forskellige arbejdsopgaver. Det er jo fantastiske mennesker, du omgås med hver dag. Jeg hedder Emil, jeg er 20 år, og så er shipping-elev hos SL. Jeg hedder Mette, jeg er 24, og jeg startede med at være elev hos SL, og nu fast ansat som logistikassistent. Det var det her med, at det er lidt anderledes end alle andre arbejdspladser. Det her med biler, det finder du ikke så mange andre steder. Hos SL der transporterer vi og distribuerer vi fabriksnye biler. Nogle af mine opgaver som shipping-elev, det er det her med at stå på skib og sørge for, at operationen den kører smurt. Det kan jo være, at vi står som formand på de her skibe, hvor vi så sørger for, at operationen den kører, og det er de rigtige biler, der kommer af. Og det her samspil med havnearbejderne hernede på havnen. Så det er meget afvekslende og mega hyggeligt også på samme tid. Noget af det, der er fedt ved at være elev hos SL, det er, at du får en masse ansvar, og at der er en masse forskellige arbejdsopgaver. Du bliver så meget mere selvsikker, og du kommer til at få følelsen af at stå på egne ben meget mere. Det er jo en kæmpe del af verden, shippingbranchen. Ja. Hvorfor skulle man ikke gøre det?